Nå, så er vi kommet til dagens video. Den kommer godt nok lidt sent i dag, det beklager jeg. Men det er egentlig også egentlig bare en meget hurtig lille video, hvor det er, at vi skal lave noget, der smager dejligt. Og som vi alle sammen kan have brug for i disse coronatider, noget, der smager dejligt. Og noget, som ikke tager lang tid at lave, men som er godt for os alle sammen. Nogle af os er blevet en lille smule corona-tykke rundt om maven. Måske fordi man bruger lidt for meget sodavand. Det kan godt være. Men i dag skal vi lave noget forskelligt at drikke, som er fuldstændig kaloriefrit, men som smager helt vidunderligt. Jeg har købt nogle blåbær og nogle hindbær og en økologisk citron. Og de her ting, dem vil jeg lave noget at drikke af, som er meget nemt og ingen tid tager. Lad os starte med den her citron. Den skal naturligvis vaske, selvom den er økologisk. Så skal vi lige bruge grundigt her under vandet. Og så tager vi bare lige og skærer enderne af her. Og så laver vi nogle skiver. Eller nogle brød. Fuldstændig ligegyldigt. Det smager ens i den sidste ende. Det der er vigtigt, det er sådan lige at få det skåret fra hinanden. Så har I sikkert alle sammen en kande. Den fylder I ned i koldt vand. Og når I har gjort det, så klemmer I lige i her citroner og fylder dem ned. Og har vi fået lavet noget citronvand. Det vil være det samme som hvis vi købte en dansk vand. Godt nok i en boble, men med citron. Så tager vi de her blåbær. Så tager vi de her blåbær. De skal selvfølgelig også skylles. Og lige tjekkes efter, at der ikke er nogen her, der er dårlige. Der sad lige sådan en inde på den der. Bum. Så hælder vi vandet fra dem. Og så har jeg bare sådan en helt almindelig glasflaske her. I kan igen bare bruge sådan en her. Så klemmer I dem lige lidt og putter dem hernede i. Umlumlum. Alle så sammen. Grunden til, at vi klemmer dem lidt, det er faktisk fordi, så kommer det til at smage lidt mere blåbær dernede. Og det vil vi gerne have. Blåbær, der er rigtig mange gode sager i blåbær. Så dem vil vi gerne have en hel masse af. Så ned med blåbærne her, klemme dem lidt undervejs, og så det var stort det der, og næsten ikke kom ind. Der stak et af. Så har vi fået puttet alle blåbærne hernede i flasken, og så gør vi den sådan. Så er vi vand i. Den her gang, der gør vi faktisk lige det, at vi bare lige putter lidt i, så er det blået på, og så ryster vi den lige lidt, fordi på den måde får vi også ligesom slået, blåbærne en lille smule stykker, og det vil vi gerne have, fordi så kommer vi til at have. Og så fylder vi med vand. Yes. Sådan. Bum. Og så er det jo så sådan, så jeg ved ikke om I kan gætte det, hvad der skal ske med det sidste her. Det er hindbær. De skal selvfølgelig også skylles. Ligesom alt andet. Frugt og grønt skal skylles, inden vi bruger det. Og vi skal også lige gå os efter, om de er pæne. Ja, de. Det ser jeg nu. Godt. En anden plads. Og I kan bruge hvad som helst. Her ødelægger jeg også lige hindbærne lidt, inden I putter dem i. Lummelummelum. Fordi så kommer jeres vand til at smage lidt mere af hindbær. Så i med dem. Og prøv at høre, I kan jo bruge alt
hvad I bedst kan lide. Altså blåbær, hindbær, brumbær, jordbær, citron, hvad hedder sådan nogle, de hedder limefrugter, passionsfrugter, alt hvad I lige sådan synes, I kan få fat i. Det vigtigste er, at I sørger for at få det vasket ordentligt af. Se, nu bliver det lidt noget smat. Man skal lige lidt. Fordi det jo skal hernede lidt i det her vand. Og her kan lader I det bare lige være i et par dage, eller lad os sagt. En dag, en lille døgn, så har I noget dejligt vand, der smager dejligt. Og så, så kan det holde sig ja, et par dage, og så skal I skifte ud. Men altså, tro mig, I har også drukket det inden, fordi det smager rigtig dejligt. Så. Bum. Og. Så. Er vi. Sådan set. Og. Lige ved vejret. Og. Så er vi ligesom før. Koldt vand. Ned i flasken. Bare på køl, og når du skal have aftensmad, eller morgenmad, eller bare lige har lyst til noget at drikke, så har vi noget dejligt. Vand med dejligt køl. Så velkommen og god fornøjelse.